I dag der skal vi se på kvalitetsbedømmelse af friske fisk. Det er sådan, at når vi arbejder med frisk fisk, så vil vi selvfølgelig gerne være helt sikre på, at de er friske. Og det kan vi gøre ved simpelthen at se på fisken og røre ved den. Vi starter med at se på øjnene. Øjnene de skal være klare. De skal også helst bu en lille smule op af. Udover det, så kigger vi også på, om skinnet det er blankt. Og vi kan se her, når vi prøver at vende fisken rundt, så ser vi også på, om slimlaget og skællade, det er intakt. Vi kigger også her på, om der skulle være nogle sår. Og det kan man se her, det er der ikke på den her fisk. Det er sådan, at hvis der er sår på fisken, så kan der nemlig komme bakterier ind i, øh, i kødet. Så det er vi selvfølgelig ikke interesseret i. Vi kigger også på, på gælderne. Vi åbner op her, og så kan vi se, at gælderne ligger herinde. De skal være flot røde i farven. Hvis de begynder at blive en lille smule brune, så er det tegn på, at fisken den ikke er frisk mere. Så kan vi også øh, se på fisken ved at altså prøve at trykke på den. Og der skal kødet gerne gik efter og sådan være sådan lidt øh, hoppende. Så lugter vi til fisken. Og den skal lugte sådan lidt af hav, en lille smule af tang, så er den også øh, frisk. Det vil sige, at det allervigtigste, når vi skal kvalitetsbedømme en fisk, det er faktisk, at vi bruger vores sanser. Det vil sige, at vi både ser på den, vi rører ved den, vi lugter til den, og på den måde kan vi rent faktisk vurdere, om det er en frisk fisk, vi har med at gøre.